IKEA, de synes, at alle møbler og sådan noget, det skal bare være nyt. Alt sådan noget med at lade møbler gå i arv, eller og give dem til venner, eller sådan noget, som mangler møbler, det synes de ikke, man skal gøre, fordi så vil de tjene flere penge. De startede, alle IKEA's møbler, de er lavet sådan, så at de holder i cirka et år eller to, og så bliver man nødt til at købe noget nyt, fordi at det er dårlig kvalitet. Så på den måde, så kan de blive ved med at tjene penge, fordi hvis nu at alle købte et møbel, som var holdt i 100 år, så ville de tjene rigtig mange penge til lige at starte med, men så ville de gå konkurs, fordi så gik der 100 år før de solgte noget igen. Så det er en af grundene til, at de laver noget, som er så dårlig kvalitet. Den første IKEA-butik, den åbnede i 1943 i Sverige, i Småland, hvad man nu kalder det. Og grunden til, at det hedder IKEA, det er fordi, at det var Ingvar Kamprad, som grundlag. Og det er jo så I, og så er det K, og så er den gård, han boede på, den startede med E, og byen, som gården lå i, startede med A, så det blev til IKEA. Og i 1943 så åbnede butikken, der solgte de ikke møbler og sådan noget, som vi kender dem i dag. Så det IKEA, vi kender i dag, det var, der solgte de kuglepinde, nylonstrømper og billedrammer og sådan ting i den slags kaliber. Og i 1955 så begyndte de også at sælge møbler, og det var det år, hvor den første møbelbutik åbnede. Og i 1958 så fik de en butik, som kun solgte møbler et andet sted. Så det var der, de kun fokuserede på møbler. Og nu, i dag, der har de omkring 300 butikker rundt omkring i hele verden. Wow. Kvalitet og produktion. IKEA får produceret deres møbler og diverse ting i Kina, Storbritannien og USA. Det de får lavet i Kina, det koster jo en del CO2, og det er ikke særlig godt for miljøet at få fragtet det hele vejen op til Skandinavien. Så det er ikke, allerede der, så er de ikke særlig gode for miljøet, IKEA. Og på den side, så kvaliteten af det er også helt i bunden. Så de skal have rigtig meget af det også op i Skandinavien, fordi det går i stykker så hurtigt, så de skal hele tiden have noget nyt af det der super dårlige kvalitet møbel heroppe. Og det belaster miljøet rigtig meget, fordi det er mange materialer, der skal laves til at lave det, og det er meget arbejdskraft, der går i det. Ikke så meget per enkelt møbel, men til sidst så ganger det alligevel op til en del. Og så er det mange ting, der skal fragtes hele vejen herhen. Og det koster meget brændstof, og fossile brændstoffer, det ved vi nok godt, det ikke er så godt at brænde af. Så det er ikke ligefrem bæredygtige møbler, kan man sige, at de får lavet. Så hvis du vil indrette dit værelse økologisk og bæredygtigt, så skal du droppe IKEA, for IKEA lige med global opvarmning.